Midt ude i Østersøen, der hvor havet aldrig falder helt til ro, ligger Ærteholmen, hvor øer længst mod øst. Til daglig kalder vi den for Christiansø, og navnet går tilbage til Christian den 5., som byggede en fæstning på klippeskærene. Længe før hans tid havde vikingerne været her. Dronning Margrethe ville befæste øerne, og herfra har sørøvere plyndret og jaget efter byttet. Der var kort sagt mange til at skabe dramatik omkring øerne. Knap så stridsløsten var den fattige fiskerbefolkning, men de havde også nok at gøre med at bjerge føden op fra havet. Fra store dele af Østersøområdet og fra Bornholm kom de sejlende i deres småbåde, når sommersilden stod i tætte stimer omkring øerne. Fiskeriet var ofte dårligt. Det var ikke altid, at man kunne leve af det. Der var nogen, der blev ved, og andre gik på langfart som sømænd. Men det var ens for dem alle. De var bundet af havet og af øen. En gammel sømand vendte engang tilbage til sin barndomsø efter et langt liv ude på verdenshavene, som han havde besejlet med de stolte fuldrikkere. Jeg holder aldrig op med at sejle, sagde han. Nu vil jeg ende mine dage med en hyre her ombord på vores ø. Når øboerne siger over, er det de ubestemmelige steder, som ligger bag ved horisonten. At tage land er at sejle ind til Bornholm. Og det kan man gøre med postbåden, som hver dag sejler de 11 sømil mellem Svaneke og øen. 11 sømil, det er det samme som 20 km eller 5 kvarters sejlads. Jeg har begyndt altså at sejle her fra 1918. 1918 begyndte jeg her. Og det vil sige, det var for min far. Der var det fattigdom. Meget små midler, og der var ikke råd til at holde noget fra med hjælp. Og denne hjælp, det var så, at I ville gøre, vi måtte jo gøre en indsats for at tjene føl. Det var altså efter mit 14. år, da jeg begyndte, og det vil sige, når jeg var der 52 år. Så der er jo sket noget i den periode. Så 1918 der, det var i krigsårene. I havde jo motor dengang. Far begyndte i 1906, mener jeg, og han fik en motor på 6 heste. Men i 1918, der havde vi ikke noget petroleum. Det var noget krigen, ja. Og der var det sejl, og ellers åre. Vi roede. Når der var stille vejr, så var det årene ud, og jeg har selv været med til at have helt op til 26 timer havde vi jo en tur fra Christiansø og til Svaneke, hvor vi sad og roede hele tiden. Radar findes, fandtes ikke, radio fandtes heller ikke. Nej, det var med, man gennemskyvede jo altså tidspunktet, når der kom noget, så man stod i ventevejr, så kan man vel sige, og bare regnede med, at selvfølgelig kom de frem. Man kan være sejt, når tiden tog så lang tid, så var det jo ikke kraft at stille ved. Ja. Altså, når man ikke har haft nogen radio, og ikke nogen radar, så var det jo også på basis af ens opmærksomhed. Hvad står? Altså, man gennemskudde jo hver enkelt ting, både himmeltrækken og været i det hele, altså. Så lige som man havde efter de tider i det bedst mulige overblik over, hvor det ville gå. Så gik det jo altid godt. Og så siden, ja, så kommer vi op i 20'erne, kom der jo olie igen, og så gik det jo bedre. Der var 6S' motor. Nej, det er fejl. I 1919, så fik vi en båd bygget, og der var 20 hestes motor, og det var jo alle tiders.
Der kunne vi urte tiden på halvanden time, og så gik det fint. Altså, min far levede op til 1930, og så overtog vi det set der, og fik jo en kontrakt med postvæsenet, og der tilbød de 15 kroner om dagen for at bringe posten frem og tilbage til Christiansø og retur, med at lægge et veludstyret skibsmateriale til rådighed. Og 15 kroner var vel mange penge dengang. Jeg var heldig i min tilværelse og fik indkøb af båden efter mine forældre til en billig pris. Der havde vi jo kun spurgt så også på 33 fods længde, det vil sige 11 meter. De var gode grejer, når man havde emnen til at behandle dem, var de særdeles sødige. Christiansø er en mærkelig blanding af fortid og nutid. Her har så Peter den Store og Tordenskjold været. Havnen er blevet anløbet af skønne, stolte skibe. Lyt til navne som Løvendals Galej, Tre Løver, Mønnen, Blåhejren, Hvide Ørn, Andromeda, Snaren Svend, Flyvende Abe, Sorte Rytter, Vindhunden. Det var skibe, som kunne sejle, og de blev sejlet. Folk som Kasper Wulfsen og andre forvågende kaperkaptajner gjorde farvandene omkring øerne usikre. Efterhånden var kaperne blevet så dygtige, at de ofte lige smuttede ud og huggede en båd eller to fra svenskerne eller englænderne. Og det var et herligt liv, der var rige og værdifulde ladninger i skibene. Det hele endte selvfølgelig med et ordentligt rabalder. Englænderne var for alvor blevet gale, og en dag, da havnen var fyldt op med kaprede skibe, vel 25 stykker, dukkede de op med en stærk flådeenhed og overdængede havn og fæstning med omkring 600 bomber og brandkugler. Alt dette skete for godt og vel 1500 år siden. Og med det som baggrund sidder fiskerne her stadigvæk. Inde i havnen ligger nye og moderne både, nye slags redskaber bliver efterset. Og når tiden er deromkring, kigger man efter, om mastetoppen fra postbåden skulle være i sigte ude i kimingen. Men hvad med dengang? Lad os løbe øens historie igennem. Det var Christian den 5., som havde brug for et stærkt støttepunkt ude i Østersøen. Her på Ertholmene var det naturlige gennemløb mellem to af øerne, og her kunne der bygges en havn. I 1684 tog planerne fart. Kongen bestemte at lade opføre en havn og en fæstning på Christiansø, som han havde omdøbt øerne til. Den 2. juni sejlede en stor flåde ud fra København med kurs imod Christiansø. Få dage senere gik 230 norske ingeniørsoldater og 50 mand af den bornholmske milits i land på Klippeøerne. Og under kommando af den norske generalkvartermester Anton Cougeron byggede de først mod nord Gyldenløves bastion med en tilhørende ammunitionshytte. Og på den modsatte side af havneindløbet Seesteds batteri. I 1687 var Lilletårn blevet færdigbygget. Tårnet forhindrede sejlads gennem tårnranden eller fremmed landgang på Græsholmen. Sammen med små havnebatterier beskyttede tårnet også havnen. Her byggede man kommandantbolig, store tårn som inderste forsvarsanlæg, hovedvagt, paradeplads og pakhuse. Fra 89 til 91 blev gaden færdigbygget til soldaterne og deres familier. De blev indkvarteret i små toværelses lejligheder. Fire familier måtte dele køkken og fyrstad. Syd for gaden ligger Juls Bastion. Her finder man resterne af palivaren, som man kaldte den. Det var et lille træhus, der engang lå nede ved havnen. Igennem et tæt forhæng talte man først med folk fra de fremmede skibe, for at forvisse sig om, at ingen havde pest eller kolera ombord. Altså en slags karantænestation. I de sidste år af fæstningstiden lå øens kro også på Juls. Noget tyder på, at der blev drukket bragt, for i en periode bestemte kommandanten, at man kun måtte udskænke og sælge brændevin mellem 4 og 6 aften.
Det gik altså lystigt til, og det hjalp åbenbart ikke med den indmudede sten i gavlen. Enten du æst i lyst eller nød, så tænk på Kristi pine og død. Og når man tænker over det, så var det godt nok så som så med lystighederne. Christiansø blev nemlig også brugt som deportationssted, og det var ganske almindeligt med slaver, jernfangerne som de kaldtes. De sled og slæbte ude i stenbodene. Soldaterne fik dog også deres andel, og der var strenge straffe. Forsøgte en mand at desertere, kunne han idømme spidsrod, og det var en folkelig fornøjelse, som foregik på den måde, at den skyldige med sammenbundne arme måtte løbe ned mellem to rækker soldater, som prylede løs på staklen med tykke kæppe. Løbeturen var som regel 10 gange forbi 300 soldater, og det blev til 3.000 hårde slag. Inden det hele var overstået, var ryggen et stort blodigt sår. Besvimede en mand under turen, smed man ham op på en udstoppet sæk, og så trak man offeret videre ned gennem rækkerne, mens slagene havlede over ham. 18 gange spidsrod blev regnet for en sikker dødsdom. Dr. Dampe, den politiske reformator, blev i 1820 kastet i kastellet i København. Dommen lød på højforræderi og majestætsfornærmelse. 6 år senere anbragtes han i Ballonen, øens nybyggede fængsel. Her førte han en kummerlig tilværelse, kun holdt i live af gentagende løfter om hjælp til en flugt. Han fik lov at skrive lidt i sin celle, og da han skrev bedst om natten, opøvede han sig i at kunne skrive i mørke. Det var forbudt at bruge tællys. Så rettede han sine notater, når dagslyset brød frem. Der kom til at gå godt og vel 20 år, inden han blev benådet. Sådan at forstå, han fik lov at flytte til Bornholm. I 1848 fik han langt om længe sin frihed og kunne flytte tilbage til København, hvor han levede sine sidste år. Men oprøreren i ham var blevet knækket. Et halvt års tid har Holger Drachmann boet på øen. Det var i 1871-72, for 100 år siden. Hans novellesamling I storm og stille giver en malende beskrivelse både af Drachmann selv og også af livet på øerne. Og hvad jeg er solen mest taknemmelig for. Den viste mig en smuk morgen med sin gyldne pegefinger vejen op over klipperne og ned til det i al sin tarvelighed yderst romantiske anlæg, som her benævnes Kongens Have, men som indlægge på grund af navneligheden må forveksles med helt støjende, støvede armestuebøs derovre langt borte herfra i den kvalme residensstad foran den solhede markisepryde Kronprinsessegade. Nej, jeg var hverken ammer eller børn. Jeg var skygge, tavshed og ingen markiser. En mild vind blandet med solskin, havluft og duften af kaprifolier viftede over mit hoved og summede gemytligt ligesom en bi i søndagshumør omkring mellem bladene på almetræernes kroner. Kronerne var noget fladtrykte, og den ideelle opadstræbende tendens, som disse træer uportivelige i deres farve og ungdom har haft, når i deres modne alder af tidernes og forholdenes ugunst, gået over til en vis flematisk, danierende holdning, der gjorde totalindtrykket af haven lidt trykket, men som derfor ikke udelukkede en bestemt anerkendende følelse af respekt over for enkelhederne i det smukke anlæg. Disse enkelheder, som havde så meget at kæmpe sig frem imod. Vinden viftede som sagt over mit hoved, og skygge og lys kom og forsvandt hen over de usædvanlige frodige græsplæner og de stærkt bugtede gange. Terrænet var, som en stabsofficer ville udtrykke sig, stærkt kuperet. Midten af haven udgjorde til lige dens højeste punkt. Her var på den lille klippeafsats opført en tepavillon med et vælvet tag. Pavillonen var noget angrebet af tidens tand, men for at bøde herpå havde slyngplanter og syrenbuske forenet sig om at varetage det maleriskes interesser, og stedet var skønt at se til og godt at få forstand af. Det her, det var et skib, som er der har det bygget til fragtfart. Fragtfart fra
De blev bygget i Svendborg og lastede 120 tons og transporterede en masse sten fra Bornholm til det øvrige Danmark. Efter den tid, 30'erne, blev fortjenestmulighederne bedre, og ferieordninger fremkom, og i kraft af det, så kom der mange til gæster. Sjøsøger findes der stadigvæk. Og jeg har sejlet her nu i 52 år, og er lykkelig over, for i alle disse 52 år har der ikke sket mig noget. Det er en lykke, som er der øverstatlig for mig. Så selvfølgelig, i kraft af det, så har jeg jo hvert eneste år også altid efter sit grædende maskineriet og bådegrædende på bedst mulige plan for at bygge op imod, at der skulle gå gener. Og der lykkes man. Og det er klart, der er jo ingen interesse, der står for Christianshøring som lede, at der kommer fra Bornholm. Så det er før i tiden, vi går tilbage til tiden fra 1919, eller 18 der, og så det vi kommer helt op i sidst i 30'erne, eller faktisk efter sidste krig, 45. Der var det jo således, at det var en stor sensation, og der kom båd fra Bornholm, postbåden kom. Og der mødte alle øens befolkning nede og modtog deres varer, og det var jo ikke med et pakke rovbrød, men det var med 8 pund rovbrød. Det var ikke med en liter mælk, det var med fra 5 til 10 liter mælk. Og fremdeles, og det var meget morsomt at se alle disse her sådan, gode ø-typerne stå på kajen og modtage deres grejer, og hvor de blev leveret i form af, skal vi sige, som julepakker, blev smidt i land til dem over båden, og virkede meget, meget morsomt. Og alle var glade. Der har også forandret sig en hel del med det. Selvfølgelig kommer der de samme midler fra Bornholm og til Christiansø, der er nok større mængder, men på mere fabriksmæssig måde. Man går faktisk, eller jeg har i alle tilfælde gået lidt så betrygget ombord de grader, jeg har, som når jeg sætter mig hjem og spiser et stykke brød. Og derfor min tid er stort set forbi. Ja, der er jeg jo så lykkelig over, at jeg har 3 raske drenge. Og den yngste af dem hedder Niels. Han havde jo tænkt, at skulle overtage posten og befordre ind til Christiansø. Der har jo været i familiens led i århundrede. Herover har der altid været tradition for at drive hjemmefiskeri, hvilket vil sige, at man mindre både fisker i området omkring øen. Man sejler ud om morgenen og kan være hjemme igen inden det er aften, og derfor har kun 4-5 store kuttere beregnet til langfart. Det lyder jo meget hyggeligt, men det er forkert at tro, at fiskeriet blot er et 8 timers job. For når fisken er i havet, så gælder det om at være derude. Det er der, at daglønnen skal hives inden bords. Fiskerne har altså været i gang i mange timer, når de sent om eftermiddagen vender tilbage. Men de har stadigvæk travlt, for nu gælder det om at få den friskfangede fisk sendt afsted med det samme. Ind til Bornholm, hvor Fiskernes Salgsforening sørger for, at fangsterne videre sendes ud i landet til forbrugerne. Hver kasse fisk mærkes med en seddel lydende på bådens registreringsnummer, som en kontrol for, at vægt og kvalitet er i orden. Thank you.
er selvfølgelig en dagligdags sag at bringe fisken i land, men alligevel er det nok værd at tænke på, at transporten ofte sker i tåge eller sne. Eller som i dag i hårdt vejr. At vide, hvor mange, som tænker på alt dette, når den dampende torsk bliver serveret på spisebordet. Og to takter. Den gode, gamle, pålidelige motor, som så trofast har tøffet rundt på havet i menneskealder. Det er snart slut med den hyggelige lyd fra den drunkne maskine. De mere rentable dieselmotorer vinder mere og mere indpas i kutterne.